Velkommen til, til gamle scene på Det Kgl. Teater. Seebach handler om en familie, som har et meget, meget, meget nært forhold. Den handler om Tommy og Rasmus, som følger hinanden igennem tiden, men på tværs af hinanden. En super vigtig historie med masser af kærlighed. Det kan ikke blive ved sådan her. Nej. Det er en rørende fortælling. Den er aktuel på den måde, at jeg tror, der er så mange familier og forhold, der er i det her, hvor alkoholen spiller en dræbende rolle. Kan du ikke selv se, at du har et problem? Jeg tænker bare, at når man er meget forelsket og elsker et menneske rigtig højt, så vil man gå utrolig langt for, at alle skal have det godt. Altså, det kan være svært måske at indse, at nogen af ens nærmeste er ude på et gevaldigt sidespor. Hvad fanden har du egentlig tænkt dig? Det kan ikke blive ved sådan her. Lyt lige til mig! Der, hvor alting går galt for Tommy, og det er faktisk måske lidt det, der er mit yndlingssted, der hvor det virkelig, hvor hammeren den falder. Karen er gået fra ham, hans børn vil ikke tale med ham, og han er endt i alkohol. Så synger han, du er det dejligste. Men det er så svært at få det sagt. Som er kombinationen af, alting, og en kæmpe undskyldning, og en tilgiv mig, eller det ved jeg godt, du ikke kan, men jeg gjorde det her fordi, og det er bare så skide velhamrende flot skrevet. Det er så smukt skrevet af Tommy dengang, at den rammer mig lige i knoglemarven. Det dejligste, jeg har. Og det er det, der er så magisk ved den her forestilling. Så bliver det hele forløst og forener sig, og man opdager, at måske er den her familie i virkeligheden kommet stærkere ud af det. Den her skrækkelige traume at miste en mand og en far så tidligt. Du er ikke alene. Jeg glæder mig bare til at skyde den af på fredagspremieren på Det Kgl. Teater. Du er